Jeg læser tredje stadium i Søren Kierkegaards intetsigende indledning til skriftet De umiddelbare erotiske stadier eller det musikalsk erotiske. Tredje stadium. Dette stadium er betegnet med Don Juan. Her er jeg ikke som ved det foregående i det tilfælde, at måtte udsondre en enkelt del af en opera. Her gælder det om ikke at adskille, men at sammenfatte, da den hele opera væsentligt er et udtryk for ideen, og med undtagelse af et par enkelte numre væsentligt hviler i denne, med dramatisk nødvendighed graviterer til denne som til sit centrum. Man vil derfor her atter have lejlighed til at se, i hvilken betydning jeg kan kalde de foregående stadier ved dette navn. Når jeg kalder det tredje stadium Don Juan. Tidligere har jeg allerede erindret om, at de ikke have nogen særlig eksistens. Og når man går ud fra dette tredje stadium, der egentlig er det hele stadium, så kan man ikke så godt betragte dem som ensidige abstraktioner eller foreløbige anticipationer, men snarere som anelser om Don Juan. Kun er det dog bestandigt blevet tilbage, kun at det dog bestandigt bliver tilbage, der berettiger mig nogenlunde til at bruge det udtryk stadium, at de er